Det er regeringen, der bestemmer i Danmark. Den har enormt meget indflydelse på, hvordan samfundet udvikler sig. Men hvem holder egentlig øje med, at regeringen selv følger reglerne? Jo, det er der faktisk mange, der gør. Medierne holder øje. Det er jo deres opgave at fortælle befolkningen, hvad der sker på Christiansborg. Og hvad det betyder for dig og mig. Og de er altid på jagt efter en god historie til forsiden. Støttepartierne holder også øje. De er sjældent 100% enige med regeringen, så de skal være sikre på, at de kan stå inden for den politik, som de lægger stemmer til. Og så er der de partier, som er direkte modstandere af regeringen. Dem kalder man oppositionspartierne. Det er dem, der fører an i kritikken af regeringens politik. Det gør de, fordi det er deres opgave at kontrollere, at regeringen udfører sit arbejde ordentligt. Og så gør de det selvfølgelig også for at vinde politiske point i befolkningen. Eller måske endda vælte regeringen, så de får en chance for selv at komme til magten og gennemføre deres egen politik. Lad os nu sige, at det pludselig kommer frem, at der er helt vildt mange elever, der er snydt til 9. klasses afgangsprøve. Sådan en sag kunne godt havne hos undervisningsministeren. For hvem har ansvaret for, at det kunne ske? Var det for let at finde prøven på nettet? Var der ikke nok lærere til at holde øje? Det kunne oppositionspartierne godt finde på at spørge om. Og ministeren skal svare på oppositionens spørgsmål. Som regel er det fint at svare skriftligt. Men hvis nogle af politikerne i Folketinget ikke synes, at svaret er dækkende nok, kan de indkalde til et samråd. Det er et særligt møde i et af Folketingets udvalg, hvor udvalgsmedlemmerne har mulighed for at stille kritiske spørgsmål direkte til ministeren. Og han eller hun skal svare på stedet. Taler man usandt med vilje, så lyver man. En anden måde er at stille sit spørgsmål direkte til ministeren her i Folketingssalen. Og de forskellige slags spørgsmål, de er faktisk oppositionens farligste våben. Okay, det lyder lidt tamt, men det kan faktisk godt udvikle sig ret dramatisk. Nej, overhovedet ikke. For hvis minister bliver taget i at svare upræcist, vildlede eller ligefrem lyve for Folketinget, så kan det have alvorlige konsekvenser. Et spørgsmål kan ende med at vælte ministeren, eller måske endda hele regeringen. Hvordan det? Jo, det er sådan, at regeringen aldrig må have 90 medlemmer, eller mandater, som man også kalder dem, imod sig. Lad os se på det med de her klodser. Her er regeringspartierne, og sammen med deres støttepartier, når de er op på over 90 mandater. Herover der er oppositionen. De er helt uenige i regeringens politik. Så hvis de får færden af nogle problemer i et af ministerierne, så vil de prøve at vælte regeringen. Og det er her, de kan bruge det med at stille spørgsmål. Hvis ministeren ikke kan svare på spørgsmålene, så kan det være, at nogle af støttepartierne trækker deres støtte og går sammen med oppositionen om at stille det, der hedder et mistillidsvotum. Det er en erklæring om, at de ikke længere tror på, at ministeren kan varetage sit arbejde. Så skal ministeren gå af, og statsministeren er nødt til at finde en ny til posten. Det kan også være statsministeren selv eller hele regeringen, der får et mistillidsvotum. Og så må hele regeringen gå af, eller der skal udskrives valg. Det er jo ikke altid, det går så galt. Der bliver givet en pæn stor næse til Christian Jensen. Men hvis medierne samler sagen op, kan ministeren komme til at fremstå som en, der ikke har styr på sit område. Og det er aldrig fedt for en minister. Og det beklager jeg. Så bare rolig. Der er mange, der holder øje med, at magthaverne ikke misbruger deres magt. For selvom man har vundet regeringsmagten, står man stadigvæk til ansvar for resten af Folketinget, og dermed befolkningen.